Vi skal i gang med at lave noget nålebinding, og jeg vil vise dig Oslo-stinget, det allerførste sting og begyndelsen. Så vi tager tråden, garnet lægger ind i hånden, og så er det sådan en tommel og pegefinger, det handler om. Så lægger vi tråden over tommelfingeren, kører rundt, lægger den over, og den sidste gang under. Så holder jeg lige fast her med min pegefinger. Så løfter jeg den midterste omgang. Den løfter jeg lige op, så den bliver øverst. Det er første gang, eller det er den eneste gang, hvor vi bytter om på dem. Det er kun fordi det er første sting. Stikker forlands ind, drejer nålen skarpt ned, og ind under de to nederste. Sætter lige tommelfingeren på. Her. Trækker den til. Og nu danner der sig så en ny lykke hernede. Det er altid den sidste, man strammer her. Kører den lidt op igen. Nu er vi faktisk klar til at lave vores kæderække. Stikker forlands ind, drejer, stikker ned og laver en ny lænke under den gamle lænke, som vi løfter op, stikker forlands ned i, drejer, stikker under disse her to og trækker til, løfter den gamle maske op, strammer til her, ned, drejer skarpt, ned under disse her, sådan to, trækker til, garnets længde, jeg har lidt indtryk af, at jo mere øvet man bliver, jo længere garn kan man også håndtere at arbejde med. Nu er den lidt kort, den jeg har her. Og det er også fordi, at vi skal snart til at vise, hvordan man øger garnet. Altså laver lang tråd på den gamle tråd. Så det er meget godt, vi er ved at være klar til det nu her. Sådan. Nu skal jeg jo så have det lagt fremme, for jeg skal til at filte. Så den øverste, den lægger jeg opad, holder lige ved i midten. Den nederste på tommelfingeren, den lægger jeg ned. Og så sætter jeg lige nålen igennem, så de ikke flytter sig. Så er det nemt for mig bagefter at komme ind i mine lykker på den rigtige måde. Trækker lige garnet ud her. Og så skal vi lige gøre det, at vi åbner alle fibrene her. Så godt som vi overhovedet kan. Nu tager jeg en ny tråd. Nu laver jeg lige sådan to. Og gør det samme her. Åbner. Så godt som vi kan. Så. Så lægger vi de her to dusker over på hinanden. Og lidt rundt om hinanden, så de sådan får rigtig godt fat. Så får den noget sæbevand. Man kan også bruge spyt i en snæver vending. Lægger den ind i hånden her, og så skal den have varme, for nu filter vi. Og den skal lige kunne holde til, at man trækker lidt i den her. Bum, bum. Hvis den begynder at glide, så giv den noget mere varme. Det kan jo også være, at dit sæbevand har været for slapt. Det må man lige prøve sig lidt frem med. Så sætter jeg den i min nål igen.
Trækker den ud. Går lige under denne her selvfølgelig, fordi de hører ligesom sammen, de her to nederste. Og den øverste op på tomlen. Og du kan se her, hvordan kæderne begynder at ligge lige så fint. Den nederste her, den kan man forholdsvis nemt stramme op på senere. Lad være at koncentrere dig om det nu. Nu laver jeg lige en række, sådan at jeg kan vise, hvordan du kæder det hele sammen. Det er afgjort en god teknik, når man skal have lavet noget, der er rundt. Nålebindingen, den vil gerne sådan løbe rundt. Man kan godt gøre det frem og tilbage, men det falder afgjort nemmest. At man bare syr rundt, og så arbejder med indtagninger og udtagninger. Kommer vi ikke ind på i denne her video. Det er helt basis, så du kan komme i gang med at lave eksempelvis en lille håndledsvarmer, uldsvarmer, halsedisse. Så må vi jo ses igen på et andet tidspunkt. Så. Nu har jeg sådan en her, der ikke kan bruges til ret meget anden demonstration, men nok indrømme. Jeg lægger dem mod hinanden, uden at de kommer til at dreje på den her måde. Jeg lægger dem mod hinanden her, tager fat i snøvsen, og så stikker jeg ned i min allerførste lænke, og gør egentlig som jeg plejer, ind i den øverste, og lige ned, og trækker til. Flytter lige den her lidt op, så der bliver plads til min nye lænke. Der. Og jeg går ned i min næste kæde her. Løfter lidt op. Næste. Og så fremdeles. Indtil arbejdet har den ønskede højde. Jeg håber, du fik noget ud af at se denne her video, og jeg regner med at vende tilbage med nogle flere sådan hen ad vejen. Så god fornøjelse.